hvordan kommer man egentlig fra sådan meget generisk indhold til noget indhold, der virkelig sparker røv med AI. Det er noget af det, som jeg skal snakke om på AI Day, som er den store konference, hvor vi skal igennem en masse forskellige fede AI-tools. Jeg kommer specifikt til at fokusere meget på, hvordan du bruger ChatGPT til at skabe noget indhold, der ikke er sådan helt generisk, og måske ikke helt så dårligt som rigtig meget af det indhold, som man ellers ser komme ud med ChatGPT. Min virksomhed hedder Montanus, og vi fokuserer altid på thought leaders, vi fokuserer på videnstunge virksomheder. Det er dem, der er vores kunder, det er der, vi kan noget. Og det er faktisk også nogle af dem, jeg selv synes, i hvert fald tror er de allersværeste at få til at blive til noget godt indhold, hvis man bruger AI. Det er dem, der får det virkelig, den skal virkelig vide noget, du skal virkelig have noget indhold, du skal virkelig have noget, du gerne vil sige, du kan ikke bare bruge en generisk tekst. Det bliver simpelthen for kedeligt, og det bliver for dårligt, og det bliver også meget forfejlet. Så i mit oplæg på AI Day, der kommer jeg til at dykke ned i nogle af de sådan faldgrupper, og nogle af de sådan store problemer og dilemmaer, der er, når man bruger for eksempel ChatGPT til at skrive både korte, men også long-form content med. Og så kommer jeg til at komme ind på sådan en meget hands-on, hvordan kan man faktisk arbejde i sine processer, sådan at man kan sikre, at det indhold, der bliver lavet med AI, så du kan bruge AI, hvordan kan du sikre, at det indhold, du så får lavet, det faktisk også er rigtig godt, og at det er originalt, og at det ikke bare er en kopi af noget andet, en omskrevet kopi af noget, som også ligger andre steder på nettet. Det er det, jeg vil fokusere på AI Day. Jeg håber, vi ses der. Vi ses. Hej.